Der er en korridor her, hvor jeg taler til den her del. Det kan jeg godt love dig for. Det er et emne, der fylder hos. Og så har du egentlig bare kørt i overlevelsesmode. Fordi når du kobler det til det, så bliver det interessant. Jeg synes, du har en fantastisk start. Så beslutter jeg mig for, at nu skal jeg have det her spændende og eventyrlige liv. Anna Ekhoff, ledelsesuddannet, tidligere udsendt til verdens brandpunkter. Fascinerende liv, forfatter til en spændende bog, holdt over 100 foredrag. Og det gør et eller andet helt fantastisk ved mig. Men noget halter, når hun står på scenen. Og derfor tager hun timer hos Philip Antonakakis. Så jeg tror, at pigerne havde det egentlig fint nok. Anna Ekhoff og Philip er ved at se optagelser af Annas seneste foredrag. Jeg har haft en drøm. Jo, I kan høre mig alle sammen. Det er deres første møde. Og den er ikke for høj og ikke for... I 3 måneders forløb. Men hensyn til spørgsmål... Så kører vi derudad, og vi kører derudad. Og stille spørgsmål undervejs. Og også til sidst. Jeg kan se, at jeg har sådan nogle talekort, ligesom dronning Margrethe. Og det er fordi, jeg er lidt bange for, at jeg mister tråden, hvis ikke jeg har de der talekort. Men jeg bruger dem ikke hele tiden. Kan vi snart komme i gang til, jeg tænker. Jeg vil gerne høre om, hvad vil du fortælle mig om? Ikke? Den her bog har jeg skrevet for at inspirere jer alle sammen om. Hvad tænker du selv, når du lige ser det her? Jamen, det er en hakkende start, ikke? I Vestbredden og Østjerusalem. Det bliver lidt ligesom et lysbilledshow. Se, hvor jeg har været henne, ikke? Og så klikker man derud af, hvis jeg skal være lidt grov. Så de 3 vigtigste ting, man skal huske på, når man skal holde et oplæg eller et foredrag, det er, hvad du vil opnå med det, du skal sige. Hvordan laver du en klar struktur, start, midt og slutning. Og hvordan bruger du din stemme undervejs. Jeg kan godt sige, hvad jeg synes, du skal gøre. Hvad er hovedsporet i Annas fortælling? Det er Philips første fokuspunkt. Jeg synes, det hele skal handle om dit sporskifte. Anna fortæller meget om forholdene i Afghanistan og Mellemøsten, og kun lidt om sine egne oplevelser. Du havde en agenda i forhold til, hvad der sker i Palæstina. Og det er jo en politisk agenda. Ja. Og din bog, så handler det om, hvor vildt, at man i så sen en alder forlader 2 børn og tager ud i den store hvide verden for at leve sine drømme ud. Så der er 2 foredrag i virkeligheden. Det synes jeg. Med den erkendelse bygger Anna og Philip nu et helt nyt foredrag op, med fokus på personlig, vedkommende fortælling. Men du kan godt høre, hvad det er, jeg fisker efter, ikke? Philip finder en bestemt halv time i Annas liv, som bliver foredragsanslag. Og det var det lille skub, du havde brug for. Den dag Anna, som 56-årig enke med 2 hjemmeboende gymnasiepiger, beslutter at sige sit kontorjob op og tage ud i verden. Og du har brug for noget hjælp til at få det til at ske. Ikke? Det er kernen i historien. Så jeg kommer på det der kursus, personlighedsudviklingskursus. Og der har vi så en seance, hvor en af de andre deltagere, han skal interviewe mig om mine drømme. Og jeg siger jo så til ham, at mine drømme, det er at få det her spændende og eventyrlige liv, men det kan bare ikke lade sig gøre, fordi jeg har jo hus og sommerhus og bil, og så har jeg 2 hjemmeboende børn. På et tidspunkt så siger han hvad? På et tidspunkt så siger han, at de her 2 børn kan jo godt passe sig selv. Er det det, du ved? Ja. Så hvis vi skulle gøre det dramatisk, hvis det var mig, der skulle gøre det, nu prøver jeg at lege dig, ikke? Ja. Så siger jeg er jo så ude på det her kursus, og så på et tidspunkt, så siger han til mig, de 2 børn, de kan godt passe sig selv. Ja. Og jeg ved ikke, hvad det gør ved mig, men det var sådan en... Og så fortæller du videre, ikke? Helt til den der skuespiller. Og så går jeg ud af døren, ud i haven og om bag en rød lade, og der sætter jeg mig ned og græder. Og så kommer lærerinden ud til mig, og hun spørger mig, om der er noget i vejen, og siger, at jeg græder af lettelse, fordi jeg føler, ligesom jeg havde fået den etiske tilladelse til at tage afsted fra børnene. Godt. Super. Skide godt, Anna. Og det skal vi fortsætte af, det der spor af. Hvis du fortæller sådan hele vejen igennem, hele dit foredrag, så får du solgt masser af bøger, det kan jeg godt love dig for. Men da du siger, nu skal I høre her, kære, hvad hedder de? Sara Sofie. Kære Sara Sofie. Hvad nu, hvis de har sagt, nej mor, det må du ikke? Hvad har du så gjort? Så havde det ikke været mine børn, vel? Altså, Og kan du huske den der, vi lavede
Jeg viste dig 2 forskellige modeller, som jeg synes, du skulle benytte dig af. Den ene, det var den her. Så der var noget, tør jeg forlade mine børn, ikke? Og du bruger hele dig. Og det er det, jeg mener. Det er det, dit foredrag kan. Så det, du skal gøre til næste gang, det er simpelthen at kigge på dit foredrag. Og have de her ting i baghovedet. Gennemgå dit foredrag, rens ud. Anslag. Ja, kan du mærke, at vi har fat i noget rigtigt her? Jeg synes i hvert fald, det er rigtigt, det der også med at starte lige på og hårdt, ikke? Og alt det der blæver der i starten. Det er jo lige meget. Så er det 2 uger siden, jeg mødtes med Anna. Og i dag, der skal vi arbejde lidt videre med... I løbet af de næste 3 måneder er Philip og Anna jævnligt i kontakt. Det står der, hvis du taber tråden, så har du støtten der. Ved kursets afslutning holder Anna for første gang sit nye foredrag på scenen i Helios Biograf og Kulturhus i Faaborg. Det kan ikke lade sig gøre. Og så sætter jeg mig ned, og så græder jeg. En måned senere skriver Anna til Philip, at det går meget bedre, og at hun som noget nyt sælger masser af bøger, når hun tager rundt og fortæller i Danmark og USA.